Family movie. Påskefrokost 2025. Yes. Woo! Hallo, hallo, hallo. Er vi i gang fra? Hej. Jeg står her med Sofia Firfond Brandel. Har du nogen spørgsmål? Ja, det har jeg faktisk. Hvorfor er jeg her? Du er her på grund af, at vi gerne vil have et godt interview. Særligt på grund af, at eftersom at jeg har manglet det i rigtig lang tid. Og særligt fordi jeg har fået en rigtig god baggrund. På din telefon, eller hvad var? Nej, for baggrunden. Fordi vi står her, og vi kommer til. Rigtig Undskyld mig. Vi står her i sommerhuset med. Vi skal til at fange nogle påskeæg. Så hvis I gerne vil fange påskeæg i dag, søndagen, så husk at kigge med her. Nå, men altså det jeg gerne spørger med. Du ved jo godt, du kommer 2 timer før for at være her. Du kunne godt bare komme om 2 timer for at samle påskeæg. Det ved jeg, men man skal jo lige se, hvor de gemmer påskeæggene. Jeg havde jo fuldstændig glemt, at du kommer jo faktisk også på TV-avisen. Du kender jo også noget på det her. Og jeg tænkte, om vi skulle gå ud og kigge i postkassen. Ja. Okay, jeg står her med Sofia Firfond Brandel. Og jeg vil jo gerne sige, at jeg har fået en rigtig pæn baggrund. Og du er jo rigtig kendt. Men hvad er det nu, du er kendt for? Jeg er kendt for at være verdens bedste sangermand. Jeg har også hørt, at du er rigtig god. Men du har også lavet rigtig mange... Du er rigtig god til sådan nogle interview. Ja, men må jeg godt lige reklamere for mig selv. Ja, godt. Så jeg er Ben Bokkelsen. Og jeg er en rigtig god sanger. Så ja, og så har jeg også været skraldemand. Ja, men jeg blev fyret, desværre. Men ja, og nu synger jeg nede på den der gamle skralde. Nede ved den der hvor... skraldevognen, der står jeg og synger. Så kom han, og så kan jeg få en masse penge. Jeg håber, I kommer. Mener du ikke Lossepladsen? Jo. Nå. Jo, undskyld, mand. Altså, det er postkasse i verden. Vi er nummer 2 hus, så kom og få nogle autografer. Nå, men også en grund til, at jeg gerne vil herude, hvorfor jeg gerne vil høre dig synge. Men jeg tror ikke, der er noget her. Skal vi væde? Ja. Ja, det var fordi, jeg satte mig ned og lege med din lille søster. Det skal jeg. Men hvad vil du have? Skal jeg tage? Jeg har ikke nogen penge. Der er penge også sådan en. Det har jeg. Den er nødt til. Man er sendt sådan en kæmpe hund med lang hals. Og han tager så okay. Og det var den hund, jeg mente. Det var måske den første hund, jeg har mødt. Den var den første to afstand. Og han var okay, ja, men... Så sad han der og kældede til han. Men det er 8. årgang. Det var din parallelklasse, jeg skulle lige være med her. Jeg gik i Karl og Uffe. Nej, det gjorde det ikke. Uffe, hans forældre var ikke særlig søde. Nej. Uffe er en sød dreng. Ja, han er ret sød. Men det er hans bror ikke. Ja. Hans bror har stor mobbet Anna, så ham har hun det lidt stramt. Og Uffe er hun ikke så god. Han er ret grim. Han er også godt. Hold op. Men Berne også. Ja. Men du må da kende forældrene, Jonas.
På papiret har en masse ejendom, hvor der stadigvæk giver noget. Ja, det er jo et mellemstort by. Det er jo kontanter for at det jo. Det koster 100.000 i timen. Det koster mindst noget. Det er 57'erne her. Men nu kører han jo frem og tilbage fra weekend op og i Airport. Jo, men Tromerne flyver rundt i nu, når han er ved at have været præsident nu her, så sender han sgu regningen for 57'erne til staten. Når han til søn flyver til Grønland, der banen i hans eget point, får staten der regning. Det var faktisk fordi, der var vi ikke blevet gift endnu. Der har vi ikke holdt en stor fest. Det kan jeg godt huske. Det var nede på Esplanaden. Ja, lige præcis. Vi gjorde det også noget, så lykkes noget, så oplevede det der. Leni og pæner, men ikke som er hans vælgerskar. Det er ikke så sjovt. Family movie. Påskefrokost 2025. Yes. Mega sejt. Selv sådan en lidt shaky hand, så kører det. Ja. Skal jeg også lige finde dig? Ja. Smooth as a criminal. Her kommer Victor. Wow. Det hele er sådan lidt... Ja, det ligner sådan en drone. Det er også dem, der laver dronerne. Nå, og her har vi været ude. Og de har fået... derovre har de fået fjernet de der buske der. Og de er ved at sortere æggene. 4 gange så stor som sådan en sensor, der normalt er i Her, Victor. Det gør, der kommer enormt meget lys. Kan jeg flippe den? Kan jeg filme mig selv? Hvad du har af lys. Ja, der står der. Endpoints reach. Og jeg kan se, at der er spejl i. Så kan man også, du kan gøre sådan, på at se. Så kan man sætte sådan face detection på, så på at se. Det er rigtigt. Han skal ikke have flere. Så hvis du sætter den... Har den face? Ja, så prøv at gå til siden nu. Må så få sådan en her i stedet. Nej, hvis du går til siden. Hov, nu fik den da ikke lige venlig. Du må ikke, den genkender jo det. Okay. Og det er fordi, nu bare på... Så kan du trykke dig rundt sådan her. 1, 2, 3. Så her. Så hvis du gør den her. Okay. Og nu tog den mig. Nu skulle den tage dig. Ja. Skal du se, hvis du så går rundt. Nå, okay, sejt. Klar. Ja, Bob. Altså, der er de sædvanlige sådan indtegnet påskeæg. Og så er der nogle små kopper med stanjol ovenover. Og nede i de kopper, der er der chokoladeæg, eller lakridsæg, eller forskellige slags æg. Så I tager bare sådan en kop med og hælder indholdet ud i jeres pose. Eller hælder hele koppen ned i jeres pose. Jeg kan ikke lide chokoladeæg. Hvad hvis man ikke lægger det? Skal man så bare lade koppen ligge? Det er de bare kopper. Kopperne skal jo bare have æg. Ja. Og samle æg. Er vi klar? Det tror jeg, de har. Jeg tror ikke, det kan rigtig misforstås. Parat! Start! Nu! Lad os finde plads til dig. Jeg løber.
fra? Jo. Er det stadig i gang? Ja. Fra det for før? Ja. Okay. Godt. Nu vil jeg gerne synge en lille sang. Hjulene på bussen drejer rundt. Ja, hjulene på bussen drejer rundt. Rundt. For hjulene på bussen drejer